Kemifri kokosmælk, helt uden tilsætningsstoffer. Der er kokosekstrakt i vand. Det er sådan, det skal se ud. Det er fast vare i Rema 1000, og jeg bruger selv kokosmælk til at lave chiagrød med, til at lave wokmad med, eller grøntsager med kokossovs og nogle gange ris til, eller så bare grøntsager. Jeg bruger det også til at lave is med og yoghurt, så hjemmelavet yoghurt, og til pandekager, hvis jeg laver det en gang imellem. Jeg synes selv, når der er for kokosmælk, så får jeg sådan en beroligende følelse i kroppen. En rar følelse. Og så er der sundt med fedtsyre, og det er noget, du bør indføre i dit liv i hvert fald. Og så vil jeg sige, at det er et godt alternativ til komælk. Så brug kokosmælk i stedet for. Og det er ikke alle kokosmælk, der er rene, økologiske eller uøkologiske. Læs derfor altid varedeklarationen. Jeg foreslår, at du køber den her. Og kokosmælk uden E-nummer og tilsætningsstoffer. Det er muligt at købe, men det er ikke alle supermarkeder, der har det. Prøv det af, og fortæl mig gerne, hvordan det var nedenfor i kommentarfeltet. Hvis du søger en ren en, så skal du gå efter den her, vil jeg sige. Abonner gerne på kanalen for at se mine daglige videoer. Og du kan læse mere ind på ninasjælsuniversitet.dk. Og vi ses i den næste video.